På søndag der dyster nogle af landets allerbedste blomsterdekoratører om at lave den flotteste dekoration. Det sker her i Tivoli, og temaet er på søndag klodens klima. Annette og Carsten, I deltager i konkurrencen på søndag, og vi stillede jer en lille udfordring, så I lige kan øve jer lidt inden søndag. Og det lød på, lav en dejlig dekoration over temaet Cecilie Hoder i bassin, altså i akvariet. Lad os lige prøve at se, hvordan det så ud tidligere på morgenen, hvor Cecilie altså var i akvariet her i Tivoli og svømmede rundt blandt 1600 fisk. Og nu har I så fremstillet dette værk. Ja. Hvor er vores... Altså spørger man så med det samme. Hvor er Cecilie? Ja. Jamen, hun er jo rosen, vi har gemt her foran, der lige er på fuld luft. Det måtte jo være det smukkeste i værket. Jo. I er søde. Og så fiskene. Hvad? Det er jo alle blomsterne, vi har udvalgt efter form og farver, så vi kunne få den eksotiske udtryk, som hun har været nede og opleve i bassinet. Var det en svær udfordring, eller? Det var en spændende udfordring. Det var dejligt at gå i haven og finde forskellige blomster, og så i teamwork kan stå og kreere lidt spændende. Så det har været en dejlig, hyggelig opgave. Har I lavet undervandstema før? Ja. Det har vi. For 2 år siden i Tivoli, da jeg vandt Tivoli Cup, der havde vi et lille akvarie. Det var i forbindelse med akvariet, der blev lavet. Hvis man nu sidder derhjemme og tænker, I er jo professionelle, og tænker, ej, det kunne jeg godt tænke mig at lave også. Hvad skal man så gøre, hvis man sådan vil prøve at lave blomsterdekorationer? Jeg tror, det handler om at få tingene til at virke naturligt, hvor du placerer dem henne. Hvordan kan man se det her? Sådan? Jamen, det er, at der er luft i, at tingene ser ud, som om de har det godt der, hvor de er. Man vælger nogle former, der minder om det, man gerne vil have det til at ligne. Skabe nogle grupper. Med forskellige blomster. Finde nogen, som ligner forskellige fisk. Vi har taget chilien som hajer. De små blomster heromme, som små gubier. Prøv sådan at fantasere lidt med blomsterne. Det ser i hvert fald flot ud, synes jeg. Og smukt med Cecilie som rose. Kunne den her stille op i konkurrencen på søndag? Det kunne den være. Sagtens. Det er en klar vinder. I skal have meget held og lykke på søndag, og tak fordi I lavede dette værk. Cecilie altså i akvarium. Nu skal vi ned til